Hej alle og velkommen til denne lille instruktionsvideo til Notebook 11, hvor jeg vil vise, hvordan man bruger kamera eller områdehenteren, som den også hedder. Vi kigger helt oppe i værktøjslinjen her, der er der et kamerasymbol, og det klikker vi på, så får vi en lille dialogboks her, hvor der er forskellige muligheder. Her er der en områdehenter, hvor vi tager en del af en side. Her er der et, hvor vi tager hele siden. Her tager vi en stor del af siden. Og her kan vi selv tegne, hvad det er, vi vil vælge. Når vi har åbnet denne side, så kan vi for eksempel gå ind på internettet. Jeg går ind på en side her, som jeg allerede har lukket op, og I kan se, at min områdehenter er der stadigvæk. Jeg bruger som regel kun denne her, hvor jeg selv kan vælge ud, hvad jeg vil bruge. Altså lad os sige for eksempel, at jeg vil arbejde med Koran og måske byggeri, og der vil jeg gerne lige have en overskrift, som jeg for eksempel kan linke til. Så jeg klikker på mit områdehenter her, så får jeg et kryds, og så går jeg ind og tager billedet her og trækker ud sådan. Jeg skal lige lidt længere ned. Sådan. Og lige snart jeg slipper, så får jeg et billede, som bliver lagt ind i Notebook 11. Vi hører, at den siger ligesom et kamera, og så går vi ind i Notebook 11, og så ligger det faktisk herinde. Nu var der lidt flimmer på det, så derfor blev billedet ikke så godt. Men pointen er altså, at det ligger herinde, så jeg kan arbejde for eksempel med de spørgsmål, der ligger her i undervisningen. Jeg kan også gøre det naturligvis, at jeg kan gå op, vælge pilen og et link, og så simpelthen linke ind til, hvor siden her ligger. Det kan jeg jo gøre ved helt banalt at gå ind og vælge denne her adresse, kopiere den ved at sige Ctrl-C, gå ind her i Notebook 11 igen, Ctrl-V indsæt og sige OK, sådan. Nu kan vi både tale om spørgsmål, der står her, og senere hen gå ind, når vi har talt om det, og klikke på vores link og se, hvad står der så rent faktisk om det her inde på siden, hvis vi lige går ned her og klikker og går ind på selve artiklen og hvilke regler der er. Så på den måde kan man altså bruge områdehenteren til både at hente tekst og billede. Vi kunne jo også gøre det, at vi for eksempel gik ind i Google Billeder og fandt et eller andet billede af Kirkegård for eksempel, og siger, jamen jeg vil bruge et langt billede af ham, så jeg tager simpelthen denne her områdehenter igen, og så går jeg ind og trækker hele vejen over her, sådan, at jeg simpelthen får en billedrække af Kirkegård, og lige snart den siger klik, så er billedet gemt herinde, og så har jeg ligesom en bjælke, jeg kan bruge, når vi skal arbejde med Kirkegård i undervisningen. Så let er der at bruge områdehenteren. Med de andre, der kan man altså enten vælge hele billedet, eller man kan vælge dele. Jeg kan da godt lige hurtigt illustrere, hvordan man bruger denne her. Det kunne man jo for eksempel ved at lave et hjerte. Sådan. Og så tager den et billede, og så lægger den simpelthen hjertet ind her med de billeder, som jeg nu vil bruge. Den funktion bruger jeg nu ikke så tit selv. Jeg bruger som regel den til venstre her med områdehenteren, og kan så selv bestemme, hvilken størrelse jeg vil have. God fornøjelse med områdehenteren.